Okay, lige nu der har vi de her Chubby Bunny'er. Som er skovfilmer. Ja. Vil du starte? Du starter. Okay. Chubby Bunny. Nej, så skal du sige det. Nå nej. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Ej. Har du regnet med, ikke? Chubby Bunny. Chubby Bunny. I need some space, I need some time to feel free and enjoy my life. I need some space, I need some time to feel free and enjoy my life. I need some space, I need some time. Chubby Bunny. Okay, så nu har jeg min lille søster til at prøve at være bedre end mig til Chubby Bunny. Vil du starte, eller vil du være en? Okay. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Nej, du er top. Okay, lad mig se, om jeg bliver bedre end hende. Chubby Bunny. Ja! Okay, så nu prøver vi lige igen, fordi Astrid hun vil ikke have et rematch, men nu har vi kun 3 hver. Så lad os se, om du stadig... Prøv at putte det ud i siden, og ikke bare i midten. Nej, det skal være helt inde i munden, så man ikke kan se. Hvad skal man sige? Chubby Bunny. Chubby Bunny. Det er mig. Chubby Bunny. Jeg siger. Chubby Bunny. Okay. Chubby Bunny. Det gælder ikke helt. Kom, Chubby Bunny. Okay, det gælder ikke. Lad mig se, om jeg vinder over hende igen. Chubby Bunny.